Ja, så er vi på Garderhøjfortet. Kommer i tårnet. Det er den originale indgang, som i mange år faktisk var. Virkelig nogle tykke mure. Den gamle vagtstue i USA, den der Carponier, som skulle beskytte indgangen og selve struben på fortet. Der har vi så en diamantgrav her, der hænger bare fyldt med vand, og selvfølgelig været dybere. Det var ikke noget folk i at kunne smide en granat ind igennem åbningerne. De gamle gitter, og de er ikke så døre at komme på. Jamen her har vi et belægningsrum, en demonstration af et belægningsrum, så i hver af belægningsrummene har der været plads til de her 24 menige, så 2 er lidt højere rang. Så der har været de her 6 underkøjer og 6 overkøjer, og hver køjer til 2 mand, som er der lidt der. Så har vi forsøgt sådan ligesom at vise, hvordan man kunne lægge de her fine billeder, som ikke er fra Garderhøjfortet, men som ligner rigtig meget, hvad der er dronningen har været her også. Man kan se, hvordan de ligger og hygger sig i deres køjer her. Hvis man har hele billedet, så kan man se, at de har en lille øl i hånden, hvis der er også her. Den ligger der. Og det her er en del af landbefæstningen, og derfor så har man ikke de køjer, som man kan se for eksempel på Moselfort, hvor det jo er et søfort, og man har sovet i hængekøjer, så er det her sådan lidt mere faste køjer på den her måde.
har vi officersmæssigt. Der var en officersmæssig i den ende, og en underofficersmæssig i den anden ende, og resten har spist på kanten af køjen ude på skrænderne herude. Her har der været sådan et fint rigsvåben malet, og så et landskab rundt omkring. Der er ikke meget tilbage af det. Der er ikke ret meget tilbage af det. Og samtidig så kan man se, at væggene de har været malet sådan grønlignende til løftet her. Altså den der grønne, gule, kværnegrønne farve, som som var så inde i forsvaret dengang, jeg ved ikke hvorfor. Men så er der pænt restaureret, synes jeg. Vi har et fint billede her på væggen, som Mikkel har taget her på gangen. Ja. Sådan vidensbanken her fra julen, hvor de sidder og fejrer jul her. Der er installeret en kakkelovn, og det har der jo været i rigtig mange rum her, så man har brugt det som opvarmning i perioden der mellem 1914 og 1918 og sikringsstykninger på fortet. Ja. Men det er jo et kæmpe stort fort, jo. Det er et stort fort, der er det her sådan lige omkring 100 meter ned fra gangen her. Okay. Så der har jo været plads til, altså man mener sådan, belægningsplanerne er cirka 200 herinde og 200 i infanterireserven også. Okay. Nu kommer vi til indgangen her, som vi kan se her. Der er det her sådan 3 trin af forsvaret herinde i indgangen her, så man har den store jernport herude, hvor der er skydepulver i. Og så er der en gitterlåge, som kan lukkes, og så igen sådan en jernport her, som man lavede i sådan en højde, at det kan lade sig gøre at kaste en granat eller lignende ud over hvis nu de var nået ind til igennem den første port og ind til gitteret her, så ville man kunne stå her og kaste ind over og skyde det igennem de her. Der var også vej. Som udstilling her, så har vi selvfølgelig en indskrivning af min butik, og vi har lavet et kontor her, og vi kalder fortællers kvarter, men det er jo fuldstændig forkert, for der har naturligvis ikke været sådan et rum her. I tilfælde af krig, så er der jo en plan for, at der selvfølgelig skal være et rum, hvor man kan lægge sin strategi og sådan noget, så hvor der kan være kontor for officerer. Vi prøver sådan løbende at opkøbe, når der kommer uniformer til salg på Laurits eller lignende, sådan forskellige små genstande, som vi finder, så vi kan udvide udstillingen her. Vi er jo ikke et museum, og derfor har vi ikke sådan haft nogen samling fra start af. Men det er jo rigtig fint at kunne vise de her forskellige uniformer og forskellige ting, som vi kan skaffe her, så vi kan se lidt mere af det. Og det der blandt andet er her også, det er de her fine runde plader her. Med tegnet for forsvarets fremme her. Og de har jo siddet som ventilationsfaste hen over alle ventilationsrullerne rundt omkring på fortet. På den der er hernede kan man se, at der har været sådan et net på, for ligesom at dække for her. Ja. Så de har jo siddet rundt omkring på hele fortet her. Og så på dem står der ikke fanger sovende mand sejr, som er sådan et gammelt fra de islandske sagaer, som Saxo også har haft taget op det her. Så at man ikke sovende kommer til sejr, når man skal. Vi skal tage kanonen senere, eller skal vi? Ja, vi tager kanonen senere, ikke? Fordi ja. Der er nogen, der er ude her. Ja. Det her rum, det kalder vi ingeniørens kvarter, og det fortæller sådan lidt om ingeniørarbejdet omkring hele den her befæstning her, og især omkring oversvømmelsen, der var planlagt Så her på bordet her, der kan man se, hvor vandet ville være røget hen. Planlagt, at man ville lukke vandet ud af Furesøen, og så lede det videre ud gennem Mølleåen, som det er så skulle grave ud af Fæstningskanalen også. Og så hele vejen ud til Øresund, ned forbi Gentofte Sø, Gutterslev Mose, og så ud og komme sig på Vestfjorden herude. Og der kan man sige, at der har fortet her en stor rolle, fordi at man til dels husede de fodfolk, der skulle ud til området rundt omkring herude, med
placeret herude ved ærmlommen. Ja. Og samtidig så er kanonerne jo også indstillet til, at hvis man iværksatte den her oversvømmelse her, så vil man skulle skyde en del af de broer, der var hen over det her oversvømmede område. Det ville jo skulle skydes i sænk, ikke? Så. Her har vi lavet kontoren, det er den gamle underofficersmesse. Og her har vi også sådan et fint maleri heroppe. Meget nationalt romantisk. Så det er små, at de kommer ned fra tårnet og så kan vi ikke snæse op. Man tager telefonen, så får man en vide, og så bliver man sendt rundt til forholdet, og så ved man skal sende en morsebesked til nogen, men det er det. Målene for kanonen her, som er målt op. Så her kan man se, at det blandt andet er gasværksplaner og jernbanebroen over kanalen, og alle de her med Fuglevad og Brede og Lymølle og Rødvad og så videre derudaf. Og også Lyngby-fortet og Fortet. Og det er jo selvfølgelig et tilfælde af, at de to forter de blev indtaget af fjenden, altså ville man kunne bombe den herfra. Ja. Og tallene, der står, der indstiller man så oppe på cirklen, der går rundt heroppe. Så har vi lige netop, vi er meget stolte, fordi vi lige netop har fået installeret den her flotte Nonius her igen. Ja, det kan jeg godt forstå. Den er blevet stjålet for lang tid siden, og nu fandt vi tegningerne, og smedefirmaet, de var så gode og søde at lave en ny en efter de originale tegninger, og så får jeg også den i gave her. Så det gør, at man lige pludselig kan forklare, hvordan man indstiller til 535,1. Selvfølgelig, ja. For eksempel, fordi det ville man jo ikke ellers kunne. Nej, det kunne man sgu ikke, nej. Det er jo bare, så har du ud fra nullet der, ikke? Det er jo den, der peger. Ja, nullet peger, ikke? Men så skal du så aflæse præcis, hvilken en af de her streger, der så flugter med en streg her. Ikke? Og der kan du så aftale komme ned. Så det er fuldstændig som en skydelærer. Ja. Smart. Når vi har rundvisninger heroppe, så er 100.000 kroner spørgsmålet, det er, hvorfor der er præcis 628 streger på den her rundt her. Og det er jo et mærkeligt tal. Normalt så ville man jo have 360 grader, eller sådan i nyere militær, så bruger man 400 grader. Men her er der altså været en inddeling, der hedder 628. Og det er simpelthen fordi, det svarer til 2 pi gange 100, så det er fordi, man arbejder med enhedscirklen her, når man skal udregne sådan matematisk, hvordan elevationen skal indstilles i forhold til afstanden ud til målet, altså bruger man enhedscirklen, og derfor så har man valgt at have den på her. Det er sket. Man også kan se heroppe, der er de her røde felter her. Og de røde felter, de markerer de forsvindingstårne, der også er sådan skyds på fortet her. Alright. Så der er jo nogle tårne, som ligesom bliver skudt op af jorden 65 cm op, når man skal affyre dem. Og den skal man naturligvis ikke ramme, så derfor så er det rigtig dårligt, det er indstille sin kanon til at skyde lige præcis, hvor der er de her røde felter her, fordi så er der en stakkels soldat, der får en granat lige i nakken. Og noget med, at det skal op i en modsat side her, den minaret, der er, fordi den er drejet på den. Nej, jeg har fået lidt meget tilbage. Vi kan komme op herhen, så kan vi lige se ammunitionselevatoren på vejen. Vi kan se rundt omkring her på væggen, at der står sådan her granatkardisk. Ja. Og det er jo fordi, man har haft lager af granater her. De her indhak, der er rundt omkring her. Så her er der sådan lettere afdækket resterne af ammunitionselevatoren, som vi bliver til. Så hvis man sådan kigger hernede i, så er det et langt hul, der ender nede. Ja, det kan jeg se. Gulvet hernede lige foran ammunitionsdepoterne her. Så der havde man sådan en elevator, som kunne hæve de her granater herop til. De granater, der er blevet brugt hertil, de varede
38 kilo stykket, så det er jo sådan forholdsvis store, ikke? Så derfor så, hvis man skulle have slæbt dem op under de der trapper, der det ville have været for fanden, sin sag, ikke? Så derfor har man haft den her ammunitionselevator her, som går direkte nedefra op. Ja. Og så har man rundt om tårnet her, har der været hylder her også, sådan, så der også har været et lager, som var direkte tilgængeligt indenfra herinde. Okay. Og så har man haft et ekstra lager langs med murene herude. Så de skulle kunne affyre sådan cirka de der, sådan realistisk set, er det 2 skud i minuttet, ikke? Så man skal bruge 2 granater i minuttet her, så det skal jo alligevel være forholdsvis meget, man skal have. Klart. Ja, det er fantastisk. Det her var jo bare tomt nærmest. Den havde man åbent der, ikke? Ja, nu kan vi se, at vi har fået nogle fine løb til vores... Skal vi gå op? Ja. Ja, det kan jeg se. Ja, så vi har fået installeret de her 2 løb, som er sådan 15 cm kanoner. Og da fortet det blev ligesom nedlagt og desarmeret der i 1920, så har man jo fjernet alt, hvad der var af skyts her, og har garanteret omsmeltet det til noget andet. Og derfor så var der ikke de her løb i kanonerne. Selve sådan affektation og alt det her, det har stået her og har været her siden fortet det blev installeret, men lige præcis løbene her, de var fjernet. Men vi var super heldige, at det gamle Tøjhusmuseum og Statens Forsvarshistoriske Museum, de havde de her. Og det er simpelthen samme produktion som dem, der var her oprindeligt. Selve løbet her, det er fra Sverige, fra Finspång i Sverige, mens at resten af pansertårnet her, det er jo tysk produceret. Okay. Så du kan se derovre, de store hjul derovre, det er en bremse, fordi man skal kunne bremse tårnet her. Det er vigtigt, at retningen er indstillet rigtigt. Og da der er 2 kanoner, der skal affyres her, så vil det være ærgerligt, hvis den ene affyring af den ene kanon ligesom fik skubbet tårnet her ud af retning. Ja. Så snart den er indstillet, så drejer man det der hjul der, som ligesom sætter en klods ned og sætter bremsen på. Okay. Så det er simpelthen en bremse, og der er også en i den anden side, kan jeg se. Det er en bremse, ja, der er en på den side, præcis. Og hvis vi tager ud her, så kan man se, der står det her Finspång hernede. Ja. Og af en eller anden mærkelig årsag, så står der nummer 24 dernede, og nummer 22 oppe på toppen heroppe. Det lyder mærkeligt, ja. Jeg kan se, der løber vand ind i løbene. Ja, der løber lidt vand i, så vi skal have dem... Ja, selvfølgelig. Det tager dem til, hvor de rostede igennem. Vi skal have dem renset af, ja. Men det er simpelthen fra 1889, det her. Selve fortet åbnede jo i 1892. Og det man kan se, det er, at der er en riftet gang derinde i løbet. Det var noget, der var sådan forholdsvis nyt på det her tidspunkt her, tilbage i 1880'erne. Det er det her bagstykke. Ja. Måden man affyrer dem på, det er også, at man propper først en granat ind, som er de her, der vejer de der 38 kilo, så har du en pose med krudt, som er kadus. Ja. Og så kan man se herude, at der er et hul her, så man har sådan en nål, som man lige banker ind i her og trækker krudtet ud. Og så var der sådan en form for tændsat, som i virkeligheden er sådan et rør med en ståltråd i, så når du trækker den der ståltråd ud, så giver den en gnist, og så sætter den i gang. Så det er ikke sådan, at man står og tænder en lunde. Nej. Man har den her ståltråd her, der giver en gnist. Det er lidt mere moderne. Ja. Jeg tror faktisk, det virker. Ja, så her har man sådan en hydraulisk pumpe, som pumper glycerin ind i et system, og så på den måde får bagenden af kanonen til at løfte sig. Okay. Så det er det, der sker. Så hvis du kigger på bagenden der, skal jeg prøve at se, om jeg kan få den til at bevæge sig her med mit daglige fitness-træning her. Ja. Skal du?
Hold da kæft. Det virker. Det er altså hydraulik. Ja. Så det var noget, der også var forholdsvis nyt på det her tidspunkt. Og det sidste, der også var nyt, er, at der er sådan en rekylbremsesystem på her. Okay. Så kanonen, den kører på de her skinner her, så rekylet vil gøre, at den bliver skubbet lidt tilbage her. Men det er et lukket system, som så gør, at ligesom lufttrykket får det trukket frem igen. Ja. Og på den måde så styrer det sig selv, så man skal ikke gøre noget aktivt. Fantastisk. Elevationen kan jo ikke ændres voldsomt meget her. Nej. Så man kan se, at jeg kan få bagenden til at hæve sig, og jeg mener, at det er sådan noget, der hedder mellem 17 og 23 grader eller sådan noget. Jo, det er det hele. Det kan indstilles her, og derfor så kan de jo kun skyde 5,7 km af deres længste rækkevidde her. Ja. Mens hvis de stod ude på åben land, hvor de kunne komme op på de der 45 graders elevationer, så ville de kunne skyde 8 km. Okay. Det bringer lige godt forhold, at de har fået de kanoner på plads. Ja, det er rigtig fedt, at det kan lade sig gøre. Skal man fjerne kanoner i sin tid, så lader de andre holderne det, der holder dem fast. Det er jo også hjernen. Det har nok været lidt sværere at tage ud, kan man sige. Men alligevel, de plejede at skulle være meget ihærdige på det punkt. Jamen, også i kublen her. Ja, det er jo også mange penge værd i hjernen. Ja. Trisse-systemet hernede, det her, det er til, at man kan udskifte løbet på kanonen. Ja. Og det var vi meget glade for, at der simpelthen har lavet et system til det, da vi skulle have lagt løbene ind i igen her. Fordi sådan et kanonløb, det bliver naturligvis slidt, når man skyder med det. Og derfor så skulle man jo kunne skifte dem ud efter x antal skud, så er det slidt, og så skal det ud. Ja. Så derfor så er der sådan et system, hvor man via de her hjul her, og så de øjer, der sidder deroppe, ligesom vi kunne hænge kanonløbet op, og så fjerne trædækket her, og så få det løftet ned. Og så nede i underetagen hernede, det ved jeg ikke, om du lægger mærke til, men der er jo sådan en rund trædæksel også der. Ja. Og det er jo lige til at tage af, sådan, så man kan løfte kanonløbet ned igennem det, og så få det ned i underetagen her. Okay. Så der er simpelthen lavet planlagt et system til det, så det var jo super smart. De skulle lægges i igen, lægges i trøjen igen her, de her løb her, at man så ikke skulle til at udtænke noget helt nyt, og det hele det var men det var man jo nødt til. Så det kan man bruge til. Ja, der er varmt heroppe. Der bliver virkelig varmt i dag, og det er ingenting i forhold til. Nej. Sådan rigtig skinner, der skal på hovedet. Ja. Jeg kunne godt tro, det havde været endnu værre de andre dage. Ja.